Hej alle sammen. Fuck, det larmer. Prøv lige så tæt tilbage. Nå, det er nok på, når jeg har Roblox-syrene. Men ja, det er jo sæson 3 af Flow Survival. Måske skal vi også lige have noget musik i baggrunden. Hvis ni gider. Godt musik. Nå, fuck det. Men ja, der var jo noget med i sidste episode, der gik det også galt. Det håber jeg bare ikke, det skal nu. Og vi skal bare vinde alle baner. Alle baner, der kommer, skal vi vinde. Så ja, det går både på at vinde hele tiden. Okay. Men ja, vi skal vinde hele tiden. Alle baner. Altid vinder vi. Vi vinder altid. Jeg gider fucking ikke have det lort der. Jo, den gider jeg gerne have. Kosten. Map eller nu. Fuck. Okay. Jeg var klar til at hoppe ned der. Vi må fandme altid sådan nogle Flow Survival ting her. Jeg ved ikke om I kender det, men sådan. Flyt Jones, basser! Au, for helvede. Ej, den her video kommer ikke ud.